Mikael, solen skiner. Vi har precis avslutat ännu en träningsdag här på GPA. Det känns som att du trivs väldigt bra i Björkvägen. Ja, mycket. Jag tror efter en vecka i klubben var jag hemma och pratade med min familj och de spurgte mig, hur går det i Häcken, och jag sa att jag tror att den ene vecka her er bedre end mit år i Polen, så allerede fra første vecka har det været mye bra at være her. Kan du sætte fingret på, hvad det er, som er den store skillnad? Jeg tror, at hele klubben er som en familie. Alle prater med hinanden, og vi kommer tæt på damelaget, vi kommer tæt på medieafdelingen og alle ovenpå. Så det kjennes som en familie her, og man føler sig værdsat hver eneste dag, og det trives jeg veldig mye i. Hvor skulle du sige, at du har din rolle i laget? Hvor du har kommet ind i laget? Hvor ser du på din position i laget? Jeg ser min position som værende offensiv leder. Jeg blev hentet til klubben for at hjælpe med det offensive spil, og den tillid, jeg har fået fra coach fra dag 1, har været bra. Jeg trives med at have ansvar, så at kunne hjælpe laget fra dag 1 og få den, hvad kan man sige, jeg leder efter ordet på dansk-svensk, men at føle sig værdsat fra dag 1 har været bra for mig. Så jeg kan give tilbage til laget. Når vi pratade, når du blev klar for klubben, så pratade du mycket om at du vill gå ut på planen och visa. Det känns som att du har vuxit upp i rollen och börjat komma igång i din toppform nu. Har du samma känsla som vi ser utifrån? Liksom? Ja, det är precis. Jag har lige skulle komme ind på laget og kende folk bedre, og de skal kende mig om hvilke positioner jeg vil have bolden i og så videre. Så jo, nu kan man se den rigtige Rygaard, om man vil. Ja. Ja, og jeg tænker mere liksom at det nu resultaten kommer i form af mål til eksempel. Dine to første mål. Ja, jeg har fået stort ansvar fra coach til at jeg skal score flere mål. I hvad kan man sige, sidste år og mine år før det har jeg været længere tilbage på banen og få bolden, men de vil have at jeg skal tættere på mål og få bolden, og det må man sige, det har jeg gjort de sidste to matche specielt, men jeg kommer til flere chancer nu, og det er positivt. När man tittar på er träning här så känns det som att det är en väldigt bra stämning, en väldigt bra go i laget. Kan du intyga det också? Ja, det är tydligt att märka och känsla, tror jag det heter på svenska. Ja. men ja, det är tydligt att vi har en bra stämning, och ja, alla på laget, vi har fått en bra start, så det hjälper självklart på stämningen i truppen, men jag tänker som lag har vi, ja, vi har nogle bra kilder på laget, som alle kan med hinanden, så det er også vigtigt, at alle kan yde for planen, som på planen. Om vi ser det, som hænder på planen, hvad skulle du vilja liksom pointa på? Hvad er det, som ni gør, som sticker ud, som gør, at ni vinner matchen? Jeg tycker først og fremmest, at vi er tro mod vores hjælp. Vi spiller teknisk bra fodbold, og vi tænker ikke så meget på hvad andre lag gør. Vi er mere konkret på hvad vi selv skal gøre. Så det synes jeg vi er bra. Og så har vi en bra confidence i laget nu. Vi har en stor tro på hverandre. Så hvad kan man sige? Lige nu på dansk hjemme rider vi på bølgen, men vi gør det bra på bolden, og vi spiller vores eget spil, som jeg tykker vi gør bra. Om vi ser på de her første matcherne vi har spillet nu, hvilken match er du mest nøjd med, rent spilmæssigt?
Per-Mathias pratar mycket om en process. Vi ska jobba med en process. Vilken tycker du, eller vilken match är du mest nöjd med? När jag tänker tillbaka så tänker jag på den första match mot AIK. Spelade vi en bra match på bollen och utan bollen, synes jag vi var jättebra. Men som Per-Mathias siger, så har det været en udvikling og en proces, og vi bliver bedre og bedre for hver match og få kampen på vores side, som vi gerne vil spille. Men jeg tykker allerede fra første match spillede vi en bra match med bolden og uden bolden. Nu venter Malmö på søndag. Stor match om man sitter i tabellen, brukar vara stora matcher mot Malmö. Mm. Hur van är du att spela sådana matcher? Jag älskar stora matcher, så den här matchen är en av dem som jag har sett mest fram emot när jag kom till Allsvenskan. Också för att jag har en kompis i Malmö, i Anders Christiansen, men det blir en tough match, men en rolig match som jag har sett fram emot. Jeg elsker bare at spille mod de store lag, så om det er Malmö, AIK, Hammarby, jeg iler de store matcher, så det bliver roligt at komme til Malmö og prøve at vinde mod dem. Hvad har ni pratet om inför Malmö då? Hvad blir vigtigt i den match? Om det bliver vigtigt, at vi lukker dem ned, så de ikke får for mye plads. Som det ser ud, så vil de gerne rundt om og lave mye indlæg, så vi skal komme tæt på, så de ikke får lov at få tidligt indlæg på os, og så skal vi være effektive på vores kontraløbning, som bliver jette vigtigt i den her match. Vinst senest. En ganske bra vinst senest mot Kalmar. Hvor er känslan inför matchen nu då, mot Malmö? Ja, vi har en bra känsla. Vi tror på oss själva. Vi är, som jag sa förr, vi rider vidare på böljen och hoppas att vi kan fortsätta den bra stime. Men det är klart att vi med 3-1 match senast, så har vi en stor tro på oss själva, så ja, det blir en rolig match. Målskytt senast, blir det mål mot Malmö? Ja, det hoppas jag. Jeg håber, at jeg kan fortsætte steamen, men det bliver tough. Men jeg håber, at jeg kan score et mål. Glem til at lykke til. Tak så meget. Tak.